sammen, og velkommen til Tobias Gamle Black Mode. Jeg glemte at trykke på optagelsen, for helvede. For helvede. Skal vi tage den om, eller hvad? Nej, skal vi ikke. Altså, du starter bare. Okay. Du trykker bare. Velkommen til, ikke? Altså, jeg glemte at trykke på start opsætningen, fordi jeg havde glemt, at jeg havde ændret den. Hey. Nå, velkommen til. I dag, der sidder vi her sammen med Ostebøsse, og jeg får en dejlig kop kaffe i mit dejlige... Nå, i mit dejlige nye kop her, som er, hvor der står Jonas på. Har du fået en ny kop? Ja, jeg fik min fødselsdagsgave. Hvor der stod... Nå, er det sådan en special din? Eller... Nej, min mor, hvad hedder det, min mors veninde, hun giver mig altid sådan nogle mærkelige gaver. Så jeg fik en kop, hvor der stod Jonas på af hende, så fik jeg mexicansk suppe, tacosauce og en pusseklud. En pusseklud? En pusseklud. Sådan en handske, man kunne pusse med. Hun giver mig de mærkelige gaver. Der var et år tilbage, der gav hun mig en flytkasse, en gryde, en riskoger og en donut. Åh, en riskoger, de er så dejlige. Altså, jeg har sådan en hel kasse med sådan nogle mikrofiberklude. Det er sådan en, jeg tror, det er sådan en. Jeg har sådan en sort en, og så har hvis I undrer jer over, hvor jeg er henne lige nu, så er jeg i Spawn, godt nok. Jeg ved ikke engang, hvor mange af de normale, jeg har, og så har jeg en sort. Ah, okay. Ikke cool, så. Men jeg er i Spawn, som jeg har brugt en stream på byg her. Jeg sad inde på sådan en server sammen med en af mine seere, og så tænkte jeg, nå jo, jeg havde sgu da, hvad er det, lovet mig selv, at jeg skulle bygge Spawn og Dustcraft. Så bygger jeg det her på en stream, og det ser okay ud, synes jeg. Hvorfor? Du har ikke set det. Jeg kører med 63 FPS, men min FPS den fucker. Jeg kører med 320, 324. Jeg kører med 64. Men så tag shaders af din hat. Men jeg kører med 60 FPS, men det føles stadig som om jeg lagger. Og jeg sætter bare, du var i gang med at snakke, og så afbryder jeg det selvfølgelig, ja. Fordi det gør jeg altid. Du har ikke set Spawn endnu, Øst. Jeg synes, du skal komme over og se det. Hvorfor gik du? Nvidia. Så sidder du og optager, Øste. Det er klassisk Nvidia, det her. Hvad? Har du ikke spillet Minecraft, da der var det store Nvidia-sygdomme? Nej. Det var basically, jeg spillede Minecraft i et år, alle, som havde et Nvidia-grafikkort. Hvor der var måske hver 10. minut, så crashede Minecraft bare. Når man har du da Nvidia-grafikkort? Du har da MSI, har du ikke? Ja, men det er stadig Nvidias, processor. Nå. Øste, vil du komme over og se Spawn? Men ja, Nvidia besluttede sig lige for at fuck mine ting op. Vi skal også lade ned på ting. Hvis du skaffer Obsidian... Det har jeg allerede. Så kan jeg godt gøre det. Ja, så gør det bare. Så kom over til Spawn. Ja, jeg er på vej, Brian! Nå, og som I kan se, så har jeg fået lavet sådan... Jeg har lavet sådan en agtig cirkel her. Fordi tingene, det er finder godt. Så har jeg taget blue glass, fordi det finder det var faktisk her Hylgaard, han boede, men Brian! Du må ikke, sådan der. Du må ikke bo i Spawn, skal vi også lige have lavet en regel om. Nå ja, skriv det på. Fordi det fattede Hylgaard ikke. Han flyttede ind i Spawn. I hans hus. Det der, det er Hylgaards hus. Der, det der, det er Spawn. Hylgaard boede der. Og så gjorde vi bare det, vi tog hurtigt det der. Og det havde det. Så flyttede han hus med. Jeg fik ikke nogen øjne på højl, dammit. Neon. Til dig. Jeg bor derovre. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sætter min render distance til 12, når den kun kan det her 10 chunks. Eller til 10 hedder det, på serveren. Nå, ja. Jeg har det lige. Jeg kunne egentlig sætte den ned. Det kunne egentlig også være, hvis jeg bare satte den ned. Jeg tror, jeg er min på 16 eller sådan noget. Hvis jeg satte den lidt mere ned, så kunne det være, at det skulle køre shaders samtidig. Hvorfor gør du så ikke det, din hat? Det ved jeg ikke. Fordi at... Jeg får sådan... Jeg har to skærmer, og snart et Black Widow. Ja, jeg har også morgen, faktisk lige bestemt. Når jeg har fået sat, penge ind på min, på min bank. Som jeg havde til mig at gøre i dag, men så tænkte jeg, det gider jeg ikke. Men det skulle jeg have gjort. Så i morgen, når jeg får sat penge ind på min kort ting, så skal jeg købe Black Widow. Og så kan jeg sige, at jeg har to skærmer i Black Widow. Altså, det jeg gjorde i går, fordi jeg havde fødselsdag i går. Åh nej. Hvad? Skelet. Oh. Don't do this to me. Men det jeg gjorde i går, det var, at jeg gik ind og købte på eBay et nyt webcam og et Razer Black Widow. Ultimate. 2014. Med Razers egne switches. Ja. Altså, det er så ikke Black Widow Chrome, det er bare Black Widow Ultimate. Ja. Jeg synes bare, det ser hyggeligt ud af min render, der er sådan nede på normal. Jeg synes, det ser hyggeligt ud. Det er sådan lidt tåget. Det går lige. Nå, men det købte jeg også. Købte jeg et Logitech B910, som er versionen dårlig. Ja, som er versionen... Nej, B. Det hedder B910. Det er versionen dårligere end C920. Hedder det ikke C910?
Nej, ben i hul 10. What the fuck? Lille. Det har jeg sgu... Jeg tror, versionen dårligere end C920, det er nok C910. Altså B910, det er måske netop. Det er ikke engang løgn. Det er faktisk ikke engang løgn. Det er B910, der er bedre. Åh, det er ikke engang løgn. Åh, så er det ikke engang løgn. Jeg ved, at det... Ved du, hvor det kommer fra, det der? Og så er det ikke engang løgn. Ja, fra Cars. Ja, gør det. Nå, men det er spawn. Det her, det er fucking grimt, men altså det er bare sådan noget... op, jeg synes det ser godt ud. Det er bare sådan noget midlertidigt noget, altså det er jo ikke fordi, at altså, det er jo kun sådan en noob bygger. Det er sgu ikke midlertidigt, det ser sgu godt ud. Det var en joke, Jonas. Det var en jokes. Vi skal lige vi har fået lavet reglerne på serveren. Ingen grief. Snak du pænt! Og det er fordi, vi har en masse interne jokes herinde. Det er fordi, at man skal snakke pænt til hinanden på serveren, men så får du pænt! Ostesbror engang bare op til. Snak nu pænt, fordi jeg bad ham om at holde sin kæft. Ikke drille patte, fordi så bliver han tøse fornærmet, og spis ikke vores død, og man må... Vi spiser vores død, man, din luderkarren. Man må kun pranke en gang om måneden, og det er en hjort, og ingen x-ray. Kun, nej, så skal der stå ingen x-ray, men så gex-ray. Ingen x-ray, kun monster. Men ikke blande det med Mathilde, så får du ondt i maven. Og så har jeg sat spillere op. Jeg fik ikke skiltet sådan der. Jeg er en irsk bjergged, som fra Araben. Hvad navn Bob? Det er... Far. Så. Sådan der. Hvad synes du? Ingen x-ray, kun gex-ray. Men det spiller, hvis Oste havde sat sådan, så man kunne få hoveder ind, så havde vi sat hoveder. Men det kan han desværre ikke, fordi han er noob. Jo, det kunne jeg godt tage på. Det pjældede far og Uge. Nej, det er rigtigt nok, det prøvede du ind på, hvad hedder det, vetteren, og det virkede ikke. Altså, jeg tror godt, jeg kunne, hvis jeg gad. Bag. De spillere, der spiller herinde lige nu, det er The Choice Go Employ. Dr. Joneged, PatioCorder.dk, Hylgård Gaming, Doxception, Clough Productions, Kubi og Justi. Hvad er det, der er i taget? Blå glas. Nå. Ja, okay. Det ser bedre ud udefra. Nej, jeg ved bare ikke, om der er noget, der er galt med mit shaders. Kan du ikke se noget glas, der? Hvad? What the fuck? Okay, det er bare fucked med shaders. What the... Kan du ikke se noget glas overhovedet? Okay. Jeg tror, det er, hvad hedder det, min sjette par. Det ser bare mega underligt ud. Lol. Det ser fedt nok ud med specs. Jeg prøver lige at gøre sådan her. Kan du stadig ikke se noget? Jamen, jeg kan godt se, der er glas, men... Det ser bare underligt ud. Lol. Nå. Men... Det er bare sådan en blå... Vi skal have lavet netherhop. Det er bare sådan en blå masse, der er oppe i tingene. Oste. Her er der 10 upside iron. Så er det jo, tak. Og så skal du lige tage screenshot koordinaten her? Jo, det er også det, jeg er i gang med. Er det ikke lidt akavet at gøre det midt i på en optagelse at tage, hvad hedder det? Det skulle jeg ikke. Jeg tager bare min telefon frem, og så... Så døjer vi døjer. Nå. Og man må kun prank én gang om måneden, fordi der har vi lavet en regel om, fordi at ind på, var det ikke ved 21'eren, jo. Der prankede Patte Hylgård hele tiden. Og når Hylgård lige har nået at fjerne pranken, så blev han pranket igen. Okay, men det er også... Men hvad? Og... minus 105. Er det det, at du skal gå til en netop? Det er det kaninen Kaspers lige. Okay, minus 13. Hvor fanden er du med drop? Nå jo, det... Jeg skal lige være med til X på det CSGO, fordi på CSGO, i CSGO, der er, hvad hedder det, dropper du på G. Der ligger kaninen Kaspers lige. Så det er de koordinater, jeg skal gå til. Okay, så gå. Godt. Hør med. Ja. Brian. The bear! Brian! Jeg kan ikke engang slå dig mere. Nå, sådan er nu, vi er nede. Brian. Og det grund til, at vi laver det her, det er fordi, at man spawner i, hvad hedder det, vi skal have lavet nederhop. Har du en flint til? Ja. Nå, okay. Ja. Man skal have lavet nederhop, vi skal have lavet nederhop, og hvis man går igennem portalen her igen, så kommer man hjem til Øster. Det gider vi ikke, fordi det er grimt. Hvad var det? Det var minus 13, så skal vi den her vej. G13. Her. Og så var det minus 31. Okay, Jonas, har du nogle blokke? Ja. Okay, vi skal basically, vi skal den her vej. Godt, jeg finder lige nogle blokke. Vi skal den vej. Jeg finder lige nogle blokke.
Så jeg kunne selvfølgelig også bare lave en udgræning fra din tunnel, men ja. Hvorfor gør vi så ikke det? Vi skal 60 blokke omkring. Ja, okay, det er faktisk nemmere. Og nu har jeg i hvert fald en stack og to stacks og 20. Og Black Widows. Nether rack. Okay, så okay, jeg skal på minus. Hvad var det? Luderkar! Minus 31. Og Black Widow. Okay. Hov, Josh, jeg har fået, hvad hedder det, headset og alt det der, så vi skal lige hvad med, til at optage på et tidspunkt. Jonas, kom på din sti. Skal jeg komme på din sti? Og så gå ud til, grav den vej ud til minus 13. Og jeg var lige ved at skubbe dig. jeg sagde, grav den der vej, og så slog jeg, mens du var sådan fuck på vej ind foran mig. Min skærm er begyndt at gøre det, at nogle gange så går den i sort i sådan et sekund, og så går den væk igen. Det er fucking mærkeligt. Til minus 13. Hold Black Widow. Jeg er på der. Minus 13. Lige på den her blok, det er minus 13. Okay. Ja, flyt dig. Du er jo to skærmer, Black Widow. Eller op mig sådan noget. Okay, så gør jeg sådan noget. Nu siger folk til mig på Skype. Ja, det gjorde de også mig. Okay. Okay, jeg skal lige slå shaders fra. Sådan der, nu kan jeg faktisk se også, noget. Hvorfor har du også shaders på den nether, det ser grimt ud? Jonas, må jeg lige få nogle blokke? Hvad? Ja, jeg har kun sand og sådan noget, og noget granit og sådan noget. Kan jeg ikke bare få noget netherrack? Giv mig noget netherrack! Tak. Brian, du med ginger. Jeg gør lige noget her, for at man ikke lige falder ud over kanten og dør. Så. Bum. Er det portalen til spawn? Jonas, du kan også bare lave, du kan bare sætte blokke bagved jo. Hvorfor gjorde jeg ikke bare det? Vi skal have dekoreret netherracken, eller netherhoppen, ligesom vi gjorde ind på V2'eren, for det så fucking godt ud. Jamen, det var også det har jeg tænkt mig at gøre på et tidspunkt, jeg ved ikke lige hvornår. Skal vi gøre det på stream? Jonas, sætter du lige til den? Jo, det, vi havde nemlig tænkt os at streame, så jeg kunne få, fordi jeg har nemlig ikke rigtig nok penge på mit kort endnu, på grund af, at jeg netop ikke satte penge ind på mit kort. Men jeg tænkte bare, hvis jeg bare startede med at streame, så skrev sådan en ting med donere til, så jeg kan købe to skammer Black Widow. De der glas, det ser stadig underlig ud med... Det ser ikke underlig ud med uden shaders. Jeg ved stadig ikke heller, om man kan lide det, men med shaders, så er det bare sådan en blå masse. Hvad synes du om spawn, så? det er sådan ok nok. Det er bare et spawn, for fanden. Ja, altså, who cares? Altså, jeg kunne godt have lavet det mere fancy, men... Kunne du nu... Hvad? Det er bare et spawn. Jonas... what is the point? Du kommer gående ud af døren her, og så bare sådan direkte ned. Ja, men jeg ville have lavet en eller anden platform her. Så er det meningen, du kommer løbende sådan her. Ja, Sydkenya! Jeg havde lavet trapper ned, men det så grimt ud nede i vandet. Sådan. Og det er alligevel kun dig, der bor den vej der. Så det. Men så kommer man herfra, så kan man gå op. Sådan. YOLO! Jeg dør. Hvem ringer til mig? Så der er en, der ringer til mig på skar. Det er Patty. Ja. Vi sidder og optager. Vi sidder og Patty recorder, altså. Vi ser YouTube. Selvom vi sagde til ham, at vi vender tilbage lige om lidt, vi skal bare lige se noget YouTube. Ja. Og nu laver vi en patte. Vi begynder at tælle penge, og... Det er Cookie, der ringer. Var det Cookie, der ringer? Lol. Det var da også, at Cookie og Patte var det ikke? Jo, men det var den der gruppe der. Ja, okay. Som Cookie nok af. Nå. Hvad skal du lave mere nu? En... Hvad? Nier? Hvad skal Nier lave nu? Dumme tit, jo. Hvor skal du hen? Nå ja, du går jo hjem den vej, sgu da. Det er faktisk nemt, nu er det nemt for mig. Det er stadig hurtigere at komme hjem sådan her vej. Du er så fucking vammel! Ikke cooler så meget. Jeg gider faktisk snart ikke høre på dig. Skal vi fjerne de her whales? Det gør vi på et tidspunkt. Altså, hvis jeg alligevel skal have gjort netherhoppen pænere på et tidspunkt, så skal vi til at fjerne whales. Det gør vi på streamen, okay? Nu optager vi, det er ikke streamers, det er optaget. Nej, men derfor kan vi slet... Ja, okay, fint nok, dumme ginger. Ja, fucking dumme ginger, altså. Og Patte, han har fuldstændig wrecked vores netherhop med pickaxe. Du er mega under den der video på dybere memes. Med den der sulten sang. Den der, hvor han gagger det i sin egen hånd. Ja. Og så dybere han er så grim. Han er åbenbart i næste, han stod fucking sådan... dybere støtter de hjemløse, så stod han ude for en kviklig i Næstved. Kvøjkløj. Kvøjkløj. Der er kun... Hvor mange kan jeg?
213 kører, så står jeg bedre, hvorfor jeg synes, jeg lagger lidt over. Martin da. Jeg kører sådan 60 fps over. Jeg kan godt lide, vi alle sammen formår at drikke en hel kasse Mountain Dew på 2 dage, eller i hvert fald 24 timer. Mm. 24 timer. Ja. Og jeg har stadig været 14 Mountain Dews tilbage. Damn. Plus næsten alt med X-ray. Synes du ikke også, at damn, det smager godt? Jo. Jeg tror, jeg har drukket en femtedel af alt med X-ray. Ah, nok ikke engang. Det ved jeg ikke. Ej, ikke cool. Det er meget vist det. Kun Black Widows. 2 cola er Black Widow. Jeg kunne faktisk lige holde, hvis jeg lavede en 24 timer stream. Så kunne jeg lige præcis drikke en X-ray per time. Med de X-rays, jeg har. Altså du vil virkelig få det dårligt, hvis du drikker 24 X-rays på det. Det tror jeg fandme også. Og du kan faktisk, altså, der er nogen, der dør bare, de drikker sådan. Altså, der var en, der var faktisk på et tidspunkt over i Sverige, han døde, fordi han drak sådan 8 liter en X-ray på under døgn. Ej, 8 liter X-ray, så har man... 8 liter energidrik, var det. Det er for meget, mand. Sygt. Han døde næsten. Ja, hvordan døde han så? Ja, han drak en lille smule X-ray. Bare en lille smule. Nå, hvad skal jeg lave? Fordi min mor, hun hørte det, jeg tror, jeg var sådan 13 eller sådan noget, så måtte jeg ikke drikke energidrik for hende mere. Hvorfor drikker du så energidrik nu? Jeg er 16. Ja, men derfor må du... Altså, det er vel stadig hende, der bestemmer, om du må drikke energidrik eller ej. Nej. Det er mig. Det er vel, altså i princippet så er det jo egentlig din mor, der bestemmer det jo. Jo, men jeg er 16, jeg bestemmer sig. Så jeg må købe alkohol. Ja, du må købe alkohol, men energidrik, det er jo faktisk i princippet ikke alkohol. Ja, det ved jeg godt. Men i princippet, der er faktisk ikke rigtig noget alkohol. Hvis der er én, som jeg ikke vil forstå, må få lov at drikke energidrik, så er det Boris. Så er det Boris, ja. Han er 10! What the fuck, det er håndtag virker, ikke? Oh, okay. Nej, det er håndtag, det lyder frækt. Serverlag for the win. Men ja, det her er mit villagers system. Det er bare irriterende, når der kommer baby villagers hernede. Det er lidt irriterende. Baby boiler Joyce. Men det gjorde der sgu ikke den her gang. Det var sgu dejligt. Jeg har ikke engang forklaret, hvad fanden det er, jeg laver lige nu. Til alle jer, der smager på min. Det her, der var et bjerg lige her på et tidspunkt. Og så gjorde jeg det, at jeg brugte 2 streams på at fjerne hele det bjerg her. Nå, men jeg skal åbenbart spise, men i det mindste kunne min storebror finde ud af at lukke min dør efter sig. Fedt. Så du optager færdig, ikke? Ja. Of course. Villager. Du er homo. Ligesom Hylgaard. Eller Patte. Ja. Men ja, det her er min villager-system. Hvad er det her for en? Det er en butcher. Butcher, kom så. Så kører vi. Og jeg har ikke engang lavet sorteringssystem til min villager sådan noget. Fuck, det der mad, det lugter. Hvad skal I have? Det ved jeg sgu ikke, men det stinker. Det lugter et eller andet rådent. Det lyder lækkert. Det lyder af sådan af cola og sæd og... Ej, cola smager, tror jeg. Villager, hvad er der galt med dig? Er du cola? Amorarara. Amor. Den er sort. Ikke cola så meget. De der ikke cola så meget, Josik også. De begynder at blive lidt irriterende, synes jeg. Men det er jo ikke Patte. Og Patte han pisse til. Nogle gange. Lidt. Så vi sad sådan og så Pattes video med fra Ostercraft på et tidspunkt, ikke? Og så sagde jeg, fordi han havde gjort sådan, så hans, hvad hedder det, tastatur lyst grønt, og piltasterne og WASD var blå. Så siger han sådan, hvis I synes, at min tastatur... Hvis I synes, at min tastatur larmer, så er det bare, så må I lidt lade være med at se min video, ikke? Og så viste han sit tastatur, så sagde han, og så er der nok nogen af jer, der sidder der og siger, oh my god, er det et ultimate? Hvorfor skulle folk sige, oh my god, er det et ultimate? Oh my god, du, det er et ultimate, det er fucking ultimate, oh my god. Hvorfor skulle du det? Ja, men altså, mit villager-system er ikke så specielt godt, men altså... Susteringssystem. Jeg synes, den der kofarm her også, den giver mig meget læk. Søsterseringssystem. Det er læk! Søsterseringssystem. Din søster er sort, eller hvad, system? Hvad? Hvad? Ej, ikke cool, så meget. Jo, Oste, forstår det nu! Kender du det, at når man sådan sidder med høretelefoner på, og så hører man bare nogen, der råber enes navn? Og så sidder man der, jeg fornemmer, der er nogen, der kalder på mig. Tudakaren! Nå. Vi filmede i 19 minutter, så vi kan lige så godt stoppe den her. Ja, så.
tak. Okay, så gør jeg det, altså. Nej, jeg har det fint med at beholde solvanden. Var det din søster, der kom ind, eller hvad? Ja. Og det var ikke hende, der var nede, eller hvad? Nej, hun er i Afrika. Afrika! Nå. Men før det her bliver mere akavet, så håber jeg, at den video bliver snakket. Hvor lang tid var det? 20 minutter. Husk, at du sprøder her til morgen, for den bliver ikke eksploderet. Det er peace! Ja, og pæt er du.